så kom du endelig. Hvad? Så kom du endelig. Ja. Isabella? Philip. Philip, det er Isabella. Jeg tænkte bare lige på, om du ikke lige ville være sød og sende de der børnepenge, som du skylder. Det ville være super fedt. Du ved, der er ikke nogen grund til, at det her det behøver at blive til mere et problem, end det er. Så Jeg er nødt til at gå. Jamen, som jeg allerede forklarede Isabella, så har du fået taget nogle tests, og de har vist, at du er faren til barnet. Og det betyder, at du vil blive stillet økonomisk til ansvar. Jeg ved godt, hvad det betyder, okay? Okay, så vil jeg ikke bruge mere tid på det. Men du får tilsendt nogle formularer, som du skal underskrive for at anerkende faderskabet. Og I vil selvfølgelig begge to kunne kontakte os, hvis I har nogle yderligere spørgsmål. Undskyld kopperne. Du er ikke den eneste mulige far. Ja. Hvad er det der for noget med, at jeg er en mulig far til barnet? Altså, jeg var sammen med dig, da jeg blev gravid. Vil vi bruge kondom? Jeg ved det. Men statsforvaltningen vil høre at tage en test alligevel. Jeg kan godt tage en test. Du har fået brev fra statsforvaltningen. Okay. Hvad står der i brevet? Der står, at jeg muligvis er far til et barn, og at jeg så har mulighed for at blive testet, før barnet det bliver født. Jamen, hvem har du været sammen med? Det må have været før vi mødte hinanden. Jamen, altså, knaller du bare til højre og venstre, siden du ikke har styr på, hvem det er, du er sammen med? Nej, prøv, det er jo ikke sådan, det er. Hvordan er det så? Altså, er det fordi, du har været med utro? Er det det? Kan du ikke huske, hvornår vi mødte hinanden? Jo, det var 1. april. Ja, netop. Og her der står så, at jeg så skulle have været sammen med hende i perioden den 20. februar til 15. marts. Jeg har ikke været utro, okay? Desuden så... Må jeg få dit nummer? Ja, selvfølgelig. Men så ses vi. Det gør vi. Vi ses. Hej.
Hvad så? Jeg har ikke noget kondom. Jeg har, ja. Kom du endelig. Hvad? Så kom du endelig. Ja. Isabella? Ah, Philip.